Ja, Maja Jacobsen, det bliver en 10-målssejr til jer, og du bliver selv topscorer med 9 mål her i kampen. Hvilke ord vil du sætte på din egen præstation, måske særlig i anden halvleg? Nej, det er en lidt rotet første halvleg, og så synes jeg, vi spiller os godt op i andre halvleg, og får sat et godt forsvar, og får løbt og scoret nogle enkle mål. Så det er bare fedt at tage en 10-målssejr.